Jeg har så mange gange vil med den her video. Den her video blev for en dag tur til Tyskland med min familie, hvor jeg kan få lov til at se, hvad vi laver i løbet af dagen. Så jeg håber rigtig meget at se den her video, så lad os bare begynde. Ligesom det herovre. Hvad nu? Kan jeg da løbe for det? Jeg kommer aldrig til at ske. Far, ja. Jeg tænkte sådan på, hvad med så med den her? Du er en idiot. Du er en kompil. Far, må jeg gerne få det her sæt? Må jeg gerne få det her sæt? Nej. Er du lidt sur? Nej. Far, wake up, dit ansigt er helt. Ej, mand. Det er et spørgsmål omkring noget, det du kommer med. Det er håbentligt, mand. Hvem? Ja, dig. Mig? Ja, det var det, du kom med lige før. Om jeg fandt noget? Jo. Det her. Det er så mærkeligt, at du kun har taget et par trusser. Vi lagde rimelig hårdt ud med den første genbrugsbutik. Men så nummer to i Hårby, der tænker jeg, der tør vi den totalt. Der er det første vej. Der var jeg overbevist om, at jeg skulle afgå ved det. Det var mere dejligt, hvad der var den hårde. Skjorte på.
derfor. Du vil fylde hele den bil. Det er jo noget, hvor jeg sagde, jeg har det vildt. Jamen, der er ikke flere. Skal vi finde ham? Far, jeg tænkte på noget. Kunne det her ikke være sådan flot til et julekostyme sådan til jul, du ved? Jo, lige på hver dut. Åh, lige prøv at se den her. Ej, ej, nej. Kom nu. Prøv at se den her. Far? Det er til køre. Far? Far? Hvad, vi tænkte på, hvad med den her? Hvad er du? Afgået ved døgn, hvis der er noget der. Nej, far, vi går ud og sko nogle drenge i stedet for. Ja. Hver dag. Ja. Lige til 2 gange i timen. Ja. Jeg har min kort med, så kan vi gå i Little? Jeg tænker også, hvad den der er. De bliver kun med. Hvad er det her? Så ligger vi ude. Søndag, 7-21 klok. Jeg kan se, at der er kød der. Og, betyder det her kajkød? Ja, det gør det virkelig. Jeg kan se, at der står fisk der, og det kan jo regne ud. Det betyder så, Jeg fandt is. Ja, ja, ice. Det var ikke. Den skal jeg prøve. Ja, okay. Så skal jeg sidde ved mig resten af dagen, så. Mm. Ja, tak det søde. Nu er vi jo i Tyskland, ikke? Den er så faktisk så god. Hvad rater vi den? 1-10. 9. 9,9. Det bliver sådan 10. Åh, det var en fantastisk oplevelse lige her. Hvor tømte du ud, mand? Bro. Okay, den er den så næsten lille.
kommer til lige en Ariel. Det er jo så lidt pinligt, at begge dør åbner, der skal en, der skal parkere lige ved siden af. Jeg ved ikke, parkere der alligevel, så åbner vi der bare. Det var jeg vil... Det jeg var ved at sige, det var, at jeg vil gerne med lufte ud. Og ja, de er så hjemme og handle i Lille lige nu. Og jeg venter bare lige på at gå op om telefonen, den har 2% strøm. Så kom de tilbage. Har du internet? Ved du godt, hvor mange kalorier der er i? Ved du også? Jeg ved det godt. Der er over 500 kalorier i sådan en stribe. Det var Subway! Har du handicap? Hold op, der er mange paller. Det er ikke paller alene i verden, det her. Amen. Det er ikke aldrig så helt dårligt ude i Tyskland. Jeg er ikke lige på at kigge efter nogen. Og så har vi fået surt slik, der er super godt. Dem her. Så det lige ender jeg hen med inden vi sunder Flækgaard. Men ja, så var vi inde i Flækgaard, og jeg blev kørt rundt i indkøbsvognen. Der var super mange, der kiggede, så det var... Det var lidt... I får lige noget remoulade her. Ja. Jeg synes det her. Far, ja. Kan du huske, at vi var mindre, og vi fik dem her? Jo. Det var dengang. Men så er det kun til 27 pik. Det var også noget her, vi fik, at vi var mindre. Kan du huske det? Den her ligner dig. Rappet smukt. Det smager ikke en skid. Vil du bruge sådan en? Nej. Nej, det er lige med. Det er jo fjernsyn hård i røven. What the fuck? Ved du, hvad der ligner dig? Det er mig og dig. Og far. Men jeg har fået sådan en her. Nej. Ej, hvad? Kan man købe det her? Ja, det. Må jeg ikke? Nej, det må du ikke. Nej, godt. Du må køre. Jo, der er 50% derinde. Spar op til 50%. Vi skal da prøve at komme derind. Læg gerne derinde, eller hvad? Ja. Det vidste I godt, man kunne købe. Vil I gerne derinde? Ja. Hvis I ikke går ind, det ligger nu går I ind. Hvorhen? Nu kører jeg derhen. Hvorhen? Den ligger hen ad vejen. Hvor man derhen? Nej! Never ever! Jeg lover dig ikke, skal. Det er med nej da. Hvorfor ikke det? Det kunne da være sjovt. Gå for helvede! Hævende! For! Kom nu. Er du med? Nej! Det er skævt, at jeg er med. Ja, de kender jo min navn end jo. Den her er da meget flot. Ej, du skal ikke købe noget herindefra. Hvad laver I?
Simone, nu skal der jo tagges i selskab i Flensborg, mand. Far, jeg skal ikke tagges i noget. Prøv at høre. Jeg har gjort meget pinligt så mange gange. Her, det kan jeg love dig, den kommer op nu her. Skal vi ved? Den skal ikke op nogen steder. Tagger dig lige en gang. Nej, du gør ikke. Gå ud. Ej, far, jeg er jo også på videoen. Ja, det er sgu lige meget. Det var der. Hvad var der? Det skal jeg huske. Hvis de ikke kan finde ud af det, så er det bare ud til højre. Ja. Så er vi med en fyr. Ja. Okay. Du kan jo ikke engang se hen over rattet. Jeg har kørt set op, du kan ikke se hen over rattet. Din